Nu ved alle danskere det der. Hvordan kan I holde det ud? Ej, jeg skal bruge det. Velkommen. Jeg håber, I har slut morgenmaden. Det her, det var Lars. Vi har talt med Lars, og han siger, at han elsker spas og løjer, men han lover højt og helle, at han tager både politik og borgere yderst seriøst. Jeg synes, det er skønt med humor, og hvad der altid virker, det er en god brug, det ved man bare. Det er bare sjovt. Det var altså et hvidløg, han spiste. Ja. Men vi bliver i humorafdeling.